Endnu en gang er det blevet tid til en gyser. Og den her gang bliver det rigtig, rigtig uhyggeligt. Fordi der er masser af interessante og skræmmende fejl, man kan lave, når man skal bruge pumpinglemmer. Den allerstørste fejl, man kan begå, det er at misbruge pumpinglemmer. For pumpinglemmer kan kun bruges til én ting. Pumpinglemmer kan kun bruges til at vise, at et sprog ikke, og jeg gentager ikke, er regulært. En gang imellem, så hører man om studerende, der til eksamen prøver at bruge pumpinglemmer til at vise, at et sprog er regulært. Den slags, det går galt, det går galt, det går galt, man kan ikke. Og hvorfor er det, at man ikke kan det? Jo, fordi lad os lige prøve at kigge på, hvad det er, pumpinglemmer siger. Sætningen siger, og jeg vil ikke skrive det hele op, for det er ikke nødvendigt, siger, at hvis L er et regulært sprog, så findes der et P, og så videre. Læg mærke til, hvad sætningen siger. Den siger, hvis L er et regulært sprog, så findes der et P. Det omvendte gælder ikke. Det omvendte gælder faktisk slet ikke. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt. Man skal vise, at et sprog er regulært. Så er der nogle gode muligheder. Man kan lave en DFA M og vise et L og M det L, eller man kan lave en NFA N og vise, at L og N, sproget genkendt N, det er L, eller man kan lave et regulært udtryk. R, og så vise, at sproget beskrevet er, det er L. Det er de tre måder, man kan vise et sprog regulært på. Men hvorfor kan man ikke bruge pumpinglemmer til at vise, at et sprog er regulært? Jo, det skyldes, at der findes noget, der hedder falske venner. Et sprog, L, det er det, man kalder en falsk ven. Hvis L ikke er regulært, men der faktisk findes et P større end 0, således at for alle strenge S i L, hvor at længden af S er større end lige med P, der findes der faktisk en opsplitning. S som X, Y, Z. Så betingelserne 1-3 gælder. Og det er nok at finde en falsk ven, for at overbevise os om, at så kan pumpinglemmer jo ikke være en hvis og kun hvis formulering. Og her er en falsk ven. Og det er sproget L. Grim. Det er sproget af alle de strenge, som er på formen UW, hvor at U og W, det er strenge over alfabetet AB. Og U er et palindrom af lige længde. Og L. Grim, påstår jeg, er en falsk ven. Det viser vi nu. Det viser sig, det er nemlig, at vi kan bare vælge P lige med 4. Så gælder det faktisk.
for vores bro, El Grim. At alle S, der ligger i El Grim, hvor at længden af S, den er mindst P, hvor P er 4, har en opsplitning, der overholder 1-3. Samtidig. Hvordan ser vi det? Jo, vi ved, at hvis nu S, den ligger i El Grim, og længden af S, den er mindst 4, jamen så har vi enten, at S, den kan skrives som UW, hvor at U, det er et meget lille, kedeligt palindrom af lige længde, nemlig den tomme streng, og W, den er helt vilkårlig. Eller også, så har vi, at S, den kan skrives som HU1, HW, hvor at H, det er A, eller H er lige med B, og U1 er et palindrom af lige længde. Og det er faktisk nok. Hvis nu, at S, den kan skrives som U, W, hvor at U, det er den tomme streng, jamen så vælger vi bare opsplitningen S lige X, Y, Z. Så Y er første tegn i W, og X, den er tom, og Z, den er resten af W. Og det er klart, at betingelserne 2 og 3, det gælder. Og betingelse 1, den gælder også. For hvis vi nu tager X, Y, I, D, Z, jamen, den er lige med en streng på formen U1, W, hvor at det lige palindrom U1, det bare er epsilon. Så der kunne vi finde en god opsplitning. Hvad så hvis S, den kan skrives som H, U1, H, W, jamen så vælger vi bare Y til at være lige med H, og vi sætter X til at være lige den tomme streng, og Z, det sætter vi til at være U1, H, W. Det er klart, at betingelserne 2 og 3, det bliver overholdt, fordi Y her, den er ikke tom, og Y findes meget, meget tidligt. Det er det første tegn i vores streng. Og 1 overholdes også. For hvis vi tager strengen X, Y, I, D, Z, så er den på formen H i ide U1 HW, og det lige palindrom i starten, som skal være der, det er simpelthen bare U1, hvis nu at i'en er 0, og H, U1H, hvis I er lige med 1, og ellers, så er den bare HH, hvis nu I er større end 1.
Så Elgrim er faktisk et sprog, som som har sådan et p, så alle strenge er længde mindst p, kan splittes op, så betingelserne 1-3 alle er overholdt, men man kan vise, og det kan man så ikke bruge pompeglemme, at Elgrim ikke er regulært. Så Elgrim er en falsk ven. Hvordan viser man så, at Elgrim ikke er regulært? Jo, her bliver man nødt til at bruge nogle andre strategier, end at bruge pompeglemme. Der er andre måder at vise ikke regularitet på. Det er ikke nogen, som vi vil komme ind på her i kurset. Der er noget, der hedder Michael Neroth-sætningen. Den kan man nogle gange have glæde af. Der er noget, der hedder lukning under homomorfier, som man også nogle gange kan have glæde af. Og så er der noget, man kunne kalde stærkere pumpinglemmer. Der findes nemlig stærkere udgaver af pumpinglemmer, end det vi har set i dag. Men det er alle sammen nogle fuldstændig legitime metoder, som ikke dukker op her i kurset. Til gengæld så er der nogle metoder, som er fuldstændig ulovlige. Og det må I aldrig nogensinde bruge. Der er en meget, meget populær strategi, desværre, som nogle studerende bruger. Det ser man nogle gange til eksamen, og så bliver jeg så ked af det. Det er det, jeg vil kalde bevis ved uvidenhed. Jeg kan ikke finde en DFA, som genkender L. Og derfor, så kan L ikke være regulært. Men det kunne jo være, at du bare havde en dårlig dag. Eller det kunne jo være, at der var en anden, der kunne finde ud af det. Bevis ved uvidenhed. Det duer ikke. Der er også forskellige former for ad hoc-metoder, som jeg ikke vil forklare her, fordi de er fuldstændig i skoven. Hvor folk på den ene side tænker, pumpeglemme, det er alt for svært til, at jeg kan sætte mig ind i det, men jeg er så snede, at jeg kan på helt egen hånd, når jeg sidder med en opgave, finde en alternativ strategi. Lad være med at bruge ad hoc-metoder. Det går galt, det går galt, det går galt. Pumpeglemme er den eneste måde, I kan vise, at sprog ikke er regulært på, hvis I følger det her kursus. Og til allersidst, så vil jeg godt nævne et sørgeligt fænomen, som man ser med jævne mellemrum. Det er en klub af desperate mennesker, som kalder sig Dødsklubben PLI2. Der findes en lille gruppe vedholdende studerende, som fuldstændig misforstår brugen af pumpinglemma. Og det, jeg siger nu, det er skrub forkert, og det skyldes Dødsklubben PLI2. De elsker den her måde at gøre tingene på, men den er forkert. Dødsklubben PLI2 siger, vi skal vise, at det her sprog, kongeeksempelsproget, det ikke er regulært. Så hvad gør vi så? Vi sætter P lige med 2, og så vælger vi en streng 0011. Det er klart, at længden af S, den er større end lige med P, for P var 2. Og så vælger vi en opsplitning, X er lige med 00, Y er lige med 1, Z er lige med 1. Men hvis vi så tager X, Y i anden sæt, det giver 00111. Den streng ligger ikke i L. Hurra, så er vi færdige. Men. Hvorfor er det Dødsklubben PLI2 ikke har revolutioneret verden med den her måde at misbruge pumpinglemmer på? Det er meget, meget klart, hvorfor de ikke har revolutioneret verden. Fordi hvis man skal vise, at et sprog
ikke er regulær, så skal man vise, at der ikke findes nogen p, som duer. Jeg skal finde en streng af længde mindst p, så ingen opsplitning er mulig. Men det er jo ikke det, de har gjort. De har valgt en eller anden tilfældig værdi af p, og dødsklubben p lige 2 er meget glad for 2. Så de sætter p lige med 2, og så vælger de en bestemt opsplitning. Og siger, se, den opsplitning er ikke god. Men det kunne jo være, at hvis de havde valgt en anden opsplitning, ville alting gå godt. Eller det kunne jo være, hvis de havde valgt en anden værdi af p, at alting så var godt. De har ikke vist, at der ikke findes noget p, således at enhver streng af længde mindst p har en god opsplitning. Dødsklubben p lige 2's strategi, den svarer til at sige, at min kuglepen, den er ikke på mit kontor, fordi den ligger ikke på skrivebordet. Det kunne jo være, at kuglepennen lå et andet sted på kontoret. Det kunne jo være, at p ikke var 2. Det kunne jo være, at der var en anden opsplitning, som vi ikke havde undersøgt. Pas på, pas på, pas på. Bliv aldrig medlem af dødsklubben p lige 2. En allersidste formaning, hvis man skal have glæde af pumpinglemma, så er der 2 ting, som man skal gøre. Det ene, det er, kend kongeeksemplerne. Kongeeksempler og dronningeeksempler. Der er den her med 0 i ende, 1 i ende, hvor ende er lige med større end lige med 0. Det er et kongeeksempel. Eller sproget af alle strenge over A og B, som er palindromer. Det er kongeeksempler. Gør meget for at forstå beviserne for, hvorfor disse sprog ikke er regulære. Og noget andet, man skal huske for at forstå pumpinglemmas anvendelse, det er, husk, vi har en strategi, som vi altid bruger. Altid samme strategi. Prøv at kigge podcast-afsnitten igen. Læs tekstens eksempler. Vi bruger altid samme strategi, når vi skal vise, at sprog ikke er regulært. Så hvis man kan forstå den her strategi, og se, hvad det er, vi altid gør, så er man også kommet meget, meget langt. Så husk, vær forsigtig derude.